Jesus fortalte derefter disciplerne en historie om nødvendigheden af altid at bede og ikke miste modet. Der var engang en dommer, som ikke frygtede Gud og ikke tog hensyn til folks rettigheder. I byen boede også en enke, som blev ved med at opsøge ham. Den, som har forbrudt sig imod mig, skal dømmes og straffes, forlangte hun. Længe afviste han at foretage sig noget, men til sidst sagde han til sig selv, selvom jeg er ligeglad med Gud og mennesker, så må jeg nok hellere afsige en dom, siden hun bliver ved med at besvære mig. Ellers ender det vel med, at hun overfalder mig. Og Jesus fortsatte, når den korrupte dommer siger sådan, tror I så ikke, den barmhjertige Gud vil lytte til sine udvalgte, der råber til ham dag og nat, og dømme dem, der mishandler dem? Jo, han vil straffe de skyldige, og det vil ske i hast. Men hvor mange vil holde fast ved troen, indtil menneskesønnen kommer tilbage? Derefter fortalte Jesus en historie med henblik på nogle, som var stolte over deres egen fromhed og følte sig højt hævet over andre. To mænd gik op til templet for at bede. Den ene var farisæer, den anden var skatteopkræver. Farisæeren stillede sig frem foran de andre og bad således. Jeg takker dig, Gud, at jeg ikke er som så mange andre. Røvere, ægteskabsbrydere og andre onde mennesker. Eller som den skatteopkræver, der står derhenne. Jeg faster 2 gange om ugen, og jeg giver tiende af alt, hvad jeg tjener. Skatteopkræveren stod for sig selv med sænket blik. Han slog sig brødebetynget for brystet og sagde med fortvivlelse i stemmen. Åh Gud, vær nådig imod mig. Jeg er en synder. Det siger jeg jer. Det var skatteopkræveren, der blev accepteret af Gud, ikke fariseeren. For de, der ophøjer sig selv, skal ydmyges. Men de, der ydmyger sig selv, skal ophøjes.